Det gyldne snit har været kendt siden oldtiden. Det er en symmetrisk måde at opdele et linjestykke på. Det er ikke en lige opdeling, men det er en måde at skabe harmoni. Det er specielt kendt fra kunsten, men også blevet fundet både i matematikken, naturen, mennesker osv. efterfølgende. Jeg skal udvide definitionen af det gyldne snit, og derefter vil jeg lave beviset for phi. Det gyldne snit er en måde at opdele et linjestykke på. Hvis man har et linjestykke AB, så er det gyldne snit i C, hvis det er gældende, at det største stykke, i det her tilfælde lille A, over det mindste stykke, i det her tilfælde lille B, er lige med hele linjestykket, altså store A til store B, over det største stykke lille A. Så det er gældende. Hvis det er gældende, så gælder det, at C ligger i det gyldne snit. På mere algebraisk hedder det altså, at lille A over lille B er lige med lille A plus lille b over lille a. Og her har vi et eksempel på det gyldne snit. Det gyldne snit kan også beskrives som at ligger og er gældende, hvis phi er lige lille a plus b er lige med 1 plus kvadratroden af 5 over 2, som så gør, at det gyldne snit ligger i 1,6180. Det vil sige, at hvis det er gældende, som det står her, så ligger C i det gyldne snit, som er 1,6180. Og det vil jeg bevise ved at udvide definitionen af phi. Beviset for phi, og jeg vil så bevise, at stykket, altså det gyldne snit, har en talværdi. Så jeg vil altså finde talværdien for a over lille b, og som er phi. Så vi starter ud med at have sætning, der hedder a over b er lige med a plus b over a. Så ganger vi med a på begge sider og får a anden over b, og plus a er lige med a plus b, fordi a går ud, når det bliver ganget med. Så gør vi det, at vi dividerer med b på begge sider, og får a anden over b anden er lige med a over b og b over b. Det skriver vi så om, sådan så at det hedder bare a over b i anden, og så er lige med a over b plus 1, fordi b over b er 1. Så får vi så en antalsligning i det, at vi putter x i stedet for a, b. Så ab her bliver til x i anden, a over b her bliver til x plus 1, som er det samme. Så får vi, så det her vil gælde til x, så x er lige a over b, som er lige phi. Så har vi andengradsligningen x i anden minus x minus 1 er lige 0. Altså a er lige 1, b er lige minus 1, og det samme med c, som også er minus 1. Så putter vi den ind i ligningen for diskriminanten, så vi kan udlede x. Ligningen for diskriminanten er jo d er lige b minus 4ac. Så putter vi simpelthen talværdierne ind, så vi har d er lige minus 1 i anden, minus 4 gange 1 gange minus 1, som så er 1 plus 4, som er lige 5. Diskriminanten er altså positiv over 0, så vi får to løsninger. Så sætter vi den ind i formlen for x, for at finde x i andengradsligningen, som hedder x er lige minus b plus minus kvadratroden af d over 2 gange a. Så vi har pakket den ind her, og minus 1 giver 1, plus minus kvadratroden af d, som vi fandt heroppe, som er 5, og 1 gange 2, fordi a er 1, som så er 2. De to løsninger har vi så her, den positive, som er x er lige 1 plus kvadratroden af 5, divideret med 2, eller x er lige 1 minus kvadratroden af 5 over 2. I det gyldne snit er et linjestykke, eller et punkt på et linjestykke, vil vi ikke kunne bruge den negative løsning, da den kun kan være positiv, og vi vil lov til at forkaste den. Så vi forkaster den her. Derved får vi så, at x er lige a over b, som er lige phi, som så er lige 1 plus kvadratroden af 5 over 2. Og det så ender på beviset, som viser, at
det gyldne snit altså ligger i 1,6180, som er det samme som 1 plus kvadrat under 5 over 2. Det er beviset for phi.